Det her Slava Ukraini, som tyder ære til Ukraina. Hesten her, han god, han har stort talent, og der en job på navnet som en hyldest til Ukraine. Og i den tid, vi så har det jo været et vældig bra navn. Da han var åring, og jeg fik ham i træning, så var det 5 gutter, som havde gået sammen om ham. Og den ene af ejerne, som hedder Jakob Dalov, han bor i Ukraine. Han driver firma dernede, og han er vældig sådan, hjælpende i forhold til støtte til det ukrainske folk og har ukrainsk kæreste. Og i princippet taget det her vældig til sig. Jeg ser jo nyheder og læser aviser som alle andre og forholder mig til det. Det er klart, at Jakob, som er del af hesten, har det helt ind på livet. Og det er klart, når du hører ham og hans kæreste fortælle, hvordan ting er dernede, så tænker man lidt anderledes. Så det er toft. Jeg snakkede med ham, hvor vi har siddet på Zoom, og lige pludselig så går luftalarm og må i kjelleren, og nogle gange flere gange om natten. Det en fortvilt krisesituasjon, men Slava Ukraini kan bidra til å gjøre en forskjell. Da vi vandt Dansk Derby, så gav vi alle sammen støtte til Ukraine, som vi blandt andet ved, at der er lavet et beskyttelsesrum dernede, som vi har bidraget til. Så det er jo lidt morsomt. Så jeg har det helt fint med, at vi giver en slant der, for jeg tror, de har det lidt toffere, end vi har det. Slava Ukraini, nå vi absolut en av disse favorittene. Han en vældig talentfuld hest, selvfølgelig. Og han lidt sådan en arbejdsnarkoman i princippet, så han på mange måder en træners hest, kan du sige. Og nu skal Slava Ukraini på ny ut i verden og løpe for frihet. Så planen at nu vi kører i løbet af en dag eller 2, så kører han til Frankrig, ret uden for Paris, Chantilly. Forholdene jo mye bedre tilrettelagt på den her årstid. Kommer at være der til 16. 17. februar, og så kører han op til Liège sammen med franske heste, som alle sammen skal til Saudi Cup. Løbet, han skal løbe, jo noget, der hedder det Saudi International Handicap. Men løbet det er taget med $500,000, med $300,000 til vinderen, og det er jo selvfølgelig en frygtelig masse penge, men det er jo kun mange penge, hvis man vinder, så sådan er det. Vi får bare prøve at gøre det bedste ud af det.